Hej, og velkommen til 6464. Velkommen tilbage til Rasmus Spiller. Jeg har fundet et spil her, der hedder Perspective, som jeg selv synes minder lidt om Portal-spil, som I nok kender. Det handler om, at man skal ændre sit perspektiv for at kunne styre en lille figur gennem nogle baner for at komme hen til målet. Meget enkelt, og dog svært alligevel. En ting, jeg ellers prøv at tage et dyk ind i det og sige nyt spil. Autographic, bla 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 bla. I kan selv. Okay, så jeg går på. Går ligesom i Minecraft. Hvad fanden skal jeg? Åh, jeg tror lige der var en, der skrev til mig på Skype, det må jeg undskylde. Jeg tror, jeg er en eller anden astronaut eller sådan noget. Okay, så jeg kan kun gå på de blå felter, og hvis jeg rammer de røde, bliver jeg opløst. Også hvis jeg rammer det hernede. Okay. Ja. Åh. Oh. Åh, hvad skal, hvad i, oh my god, okay, det er sej, det kan godt lide, det er rigtig sej. Smart. Wow, men, jeg kom ud af et computerspil. What the fuck? Kæft, slik. Og så kan jeg bevæge mig rundt. Wow, jeg kan løbe! Okay, så ved at venstre klikke, så kan jeg gå med ham igen. For gør man ikke gå med ham. Når jeg... Okay, det er sejt. Det kan jeg godt lide. Det er rigtig sejt. Okay, så lad os prøve at bevæge ham herover og se, hvad der er i den her. The Cube. Wow! Som I kan se her, så er jeg pakket lyden lidt op. Men det jeg gør her... Jeg går over til kassen, og så skifter jeg perspektiv for at kunne få min mand over til min mål. Og det gør jeg jo så ved at dreje mig hele tiden, indtil jeg kan gøre det her. Det var bare lige det. Og så er jeg over. Okay, så det viser til, at hele lyden er blevet bugget helt ud. Så nu prøver jeg bare at forklare, hvad der sker imens. Okay, så det sker her er, at jeg ikke kan komme ind i den her maskine, fordi den er blevet blokeret, fordi jeg skal klare den her først. Så lad os se, hvad det er, jeg laver. Så jeg står i et rum med nogle ting i. Det ser ud til, at jeg tænker at bruge den her til at flytte mig med. Løbe ind over den og dreje mig lidt igen, indtil jeg kan løbe herover. Så flytter jeg mig herover, skifter min perspektiv og dør. Jeg går lidt tættere på, og så flytter jeg mig derover. Så rykker jeg mig hen igen. Og her ser det ud til, at jeg vil prøve at ændre mit perspektiv, til at kunne gøre sådan der. Ja, netop. Det er det ikke en del af videoen, eller jo, det er den. Det er bare mig selv, og jeg står lige og danser lidt. Men det er en del, jeg har optaget af mig selv. Med siden af videoen, som jeg så har lagt ovenpå. Det er måske lidt svært. Det er lidt irriterende. Hvis jeg får lag, så... ændrer lyden sig i forhold til videoens afspilling. Det er lidt irriterende. Den med pokker. Nu prøver vi på denne måde. Den er anderledes, så er jeg død lige. Det var surt. Fint. Og jeg er død igen. Så prøv at flytte mig. Vi går herover igen. Kan ikke komme den vej der? Måske ikke. Nu ser det ud som om jeg har fået noget af det. Eller har jeg? Har jeg? Okay, så jeg kan tydeligvis ikke komme den vej. Flying in the air. Goddammit, hvordan klarer jeg den her? Jeg kan godt huske, at den var lidt irriterende. Jeg kunne bare ikke finde ud af, hvordan jeg skulle klare den. Come on. Jeg kan ikke engang huske nu, hvordan jeg gør det. Hvis vi går herover.
Gå her. Åh, okay, der kom den. Seriøst. Jeg kan føle mig lidt klogere til det her på samme tid. Så løber jeg bare hele vejen over gangen. La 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 la, der er ingen gang der. Okay, det her. Og så har jeg tænkt mig at gå igennem det her hele hul her. Det er rigtig sejt. Og det kunne ikke, fordi jeg stod i en forkert vinkel. Sådan der. Og så er den bane fra. Okay. Jeg klæder, der ikke er noget at byde. Vi fortsætter til isolationskammeret. Med det på, men der blev simpelthen for højt sikkerhedsniveau. Så man kunne slet ikke høre, hvad det var, jeg sagde. Vi står et stort rum med en masse blå streger. Og hvor fanden er en? Jeg skal derned. Okay, så målet er det jo. Der er en masse rum med de her underlige blå ting i en. Og en dem, som ikke kunne komme igennem. Det var irriterende. Og jeg vil gerne vide, hvad der er under det. Okay, så vi står her. Sikkert er det bare tom rum i spillet. Så jeg går først derind, flyver mig over på den anden side, hvor så bare kan bevæge mig videre. Det synes jeg var ret sejt ud. Nogle gange er jeg altså bare sin. Godt tænkt spil, eller game makers, godt tænkt. Ja, det ved jeg. Jeg skulle sådan en sidde op. Whoops. Det gik ikke så godt. Sådan der. Går vi herover, hopper. Så går jeg bare herover og springer videre. Jeg kan godt, jeg elsker bare den måde, de har tænkt det at spille ud på. Det er så godt klaret. Står jeg og roser mig selv over, hvor genial jeg er. Og springer åbenbart ind i det rigtige shit. Og så står jeg der genial igen. Og lad os så fortsætte i isolationskammeret og ind i the hallway. The hallway. The hallway. Og den der ting. Her har jeg faktisk svaret til, hvordan jeg skal klare den. Jeg regnede det første ud senere. Ups. Au. Ups. Ups. Au. Ikke så godt. Ups, jeg skal lige vende mig til det her. Okay. Og så får jeg øje på det. I see. Okay, så jeg løber tilbage igen for at kunne komme ind i. Okay, lyden er tilbage, som jeg skal gøre, så vidt jeg kan se. Så jeg slutter bare nu. Okay, hej hej. Jeg var et geni. Oh yeah. Astronaut klarsagen. Der er en astronautpris. Take that. Koncert. Take it. Alright, alright. Så vil jeg nok være til det. Nu skal vi gå herover. Så får vi til at gå herover. Oh, look at that shit. Oh, look at that shit. Oh, look at that shit. That's me. Jeg elsker mig selv. Au. Jeg elsker mig selv så meget i beslutningen for at begå selvmord. Mwah. Nu står og kysser mig selv. Mwah. Mwah. Kiss, kiss. Mwah. Nu er det bare ulækkert. Ui! Au! Ui! Sådan der! Okay. Interessant, interessant. Realitet. Og pillen. Nej, undskyld ikke pillen. Pælen. Pillen. Jeg ved, man så kommer ind i forpæl og svejl, hvis jeg, når jeg kommer ind til pælen. Jeg er geni. Han er kurmester. Jeg er Felix Buttergartner. Jeg er Felix Buttergartner. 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 Okay, herover. Nej. Okay, jo længere væk jeg kommer, jo højere kan jeg hoppe. Sådan der. Hvad er det her? Hvad skal den ud til? Okay, jeg skal se, hvad vi gør her. Det er. En her måske. Herover. Og en her. Oh,
Aha! Sådan det er! Ja, ja, du har mister. Ja, jeg kysser min hjerne, hvis jeg kunne. Okay. Pælen. Sådan der. Okay. Så skal vi hernede. Så er det helt, hvorfor det lagger lidt nu. Okay. Og vent et øjeblik. Vent et øjeblik. Au. Kom on. Der. Sådan der. Okay, så der var et stort mange område lige der. Det kan jeg gøre. Bare kan gøre sådan der. Og ja. Jeg går for det her. Hvad satan er det her? Og så er vi tilbage. Jeg er død. Okay, jeg hopper derovre og klarer den. Hopper herop. Og rundt om hjørnet synes jeg stadigvæk, at jeg står og fejrer det lidt med en dans til. Og ja, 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 party hardy. Og pssau. Okay, så jeg synes, det er ved at være tid til at slutte episoden her nu. Så siden det nye rum er åbnet, derfor siger jeg, se senere hos det høvle. Kig med næste gang i perspektivet. Forhåbentlig bugger min lyd ikke så meget der. Men i hvert fald, se senere!